Skal i gang med dagens 6. løb, Stutteris Dog Skandinavisk Grand Prix. Her går det afsted med 3 Titania direkte til front. Titania til front ude foran 6 Red Ready Teddy sidder udvendigt mellem heste nummer 4 til In Action. Vi har indvendigt 1 Go Go Dancer, udvendigt 5 Good Fortune, slutterfeltet gør nummer 2 Charming Knight. Men Titania er gået i front og ser ud til at styre tempoet for Anna Pilrot foran. Ja, de løber sådan og lurpasser lidt på hinanden. Ready Teddy, den nærmeste. Tilly in Action. Vi har 5 Good Fortune. Vi har 1 Go-Go Dancer. Slutterfeltet gør nummer 2 Charming Knight. Men det er altså Titania, der er førende her i det 1800 meter lange løb i Stutteris Dog Skandinavisk Grand Prix 2023. Han vil ikke bytte hest med nogen Tobias Hallgren. Hvorfor skulle han også det? Han har jo en kanonhest i Titania. Det er Jakob Johansen op udvendig med 6 Ready Teddy. Så sidder den lige på hugget nummer 5 Good Fortune for Oliver Wilson. 2 Charming Knight til in Action. Vi har indvendig 1 Go-Go Dancer. De føles vældig, vældig fint op her rundt. Her det sidste sving. Vi skal snart have fordelt de 200.000 kroner i præmiesum. 100.000 til den vindende hest. Titania fortsat førende. Den er førende. Nu går de helt ud i banen. Nu skal I spænde sikkerhedsselerne. Mine damer og herrer, vi skal have fundet vinderen af Stutteris Dog Skandinavisk Grand Prix 2023. Good Fortune ude i banen går frem til Titania. Go Go Dancer er med ved kanten, men Good Fortune har overtaget. Kommer der nogen ned bagfra til en action forsøger, men den er der Oliver Wilson, Søren Jensen, Good Fortune, den vinder ganske, ganske let. Stenhård kamp om anden tredje plads, men Good Fortune, den var